Ja, det kan være rigtig, rigtig svært at slukke en mobiltelefon i et mødelokale. Ben Bendtsen har prøvet flere gange, og han kan simpelthen ikke finde ud af, hvordan man gør. Så han skal helt ud på golfbanen, hvor der ikke er nogen dækning. Og bare fordi det foregår på en golfbane, så kan der jo sagtens være masser af fagligt indhold. Det er faktisk overhovedet ikke nogen fornøjelse at være minister på den her slags tur, kan jeg godt sige. Det er faglige diskussioner fra tidlig morgen til lidt senere på morgenen. Vi har været med Bent og en erhvervsleder på greenen. Nej, jeg tænker på, Bent, har du mulighed for at kigge med hvis du lige giver til stillingen, kan jeg også da, så jeg lige kan potte. Nej, jeg tænker udelukkende på selskabsskatten. Vi skulle jo også have snakket om... Giv lige til stillingen gang, ikke også? Så... Ja, det er jo blot fordi arbejdet vi skulle jo også gerne snakke... Hold kæft, ikke også da? Jo, bare lidt arbejde, vi også... Nej, for satan, nej! Nej, Bent, hold nu op! Jeg giver ikke mere, Jamen, jeg giver ikke det her lort! Bent, kom dog tilbage! Det var ikke på den måde, Bent. Som sagt, det er ikke nemt at være Bent i den her slags situationer. Og det har faktisk vist sig, at jagt slet ikke er bedre egnet end golf, hvis man vil slappe af med sine politiske venner. Jeg tænker på, Bent, har du mulighed for at kigge på det forslag, jeg sendte dig? Ja, der vil det så lige være ret i at tie stille, ikke også, derfor vi er på jagt, ikke? Ja. Men jeg tænker på, kunne det være en mulighed måske at skære lidt ned? Så fik jeg ikke lige helt sagt det præcist nok. Prøv lige at tie stille, ikke også? Ja. Men jeg tænker på, hvis vi skal snakke lidt arbejde... Nej, for satan du! Jeg knækker filmen totalt! Ved du hvad? Jeg vil ski på, du direktør for Grundfos eller Danfoss! Løv med dig! Du får 10 sekunder, så skyder jeg efter dig! Løv med dig! Det er jo ikke på den måde, Bent! Nu må du lige...